இருந்து நீ சிறுசை Hvis du er med, så lige tjek ind med dit hjerte, så jeg kan se, at du er med. Så kom det, at det er godmorgen, Christina. At det kun er, vi har 40 dage tilbage af 2018. Og det den overgang af vi som lysarbejdere, som kvinder, som hjertekvinder, som søger forbindelse, dybere forbindelse til vores eget hjerte, og derigennem en dybere sansning igennem verden. Og men selvfølgelig, når jeg skal dele den her video med andre sammenhavn, så fejrer vi, så markerer vi den her overgang. Eller det gør jeg i hvert fald, og det gør du også. Så derfor, godmorgen Marianne. Godmorgen Helle. Og som du ved, så er jeg jo en olieentusiast. Så jeg vil ikke begynde den her rejse uden at aktivere mit limbiske system igennem lugtesansen. Så jeg tager mig lige et øjeblik. Godmorgen. Og smøre balance under mine fødder. Så du kommer siddende med rankrygsøjle. Og så smører jeg lige bergamotte på lillefingeren. Bergamotte er olien af selvaccept. Og så putter jeg på shenmanpunktet, akupunkturpunkt, i ørerne. Lige ind på et punkt i ørerne. Og så er der et blik. Godmorgen. Tjene, godmorgen. Sådan. Måske du har været inde og læse, hvad det er for en meditation, som vi skal fordybe os i 40 dage. Måske har du ikke. Meditation er en af de meditationer. Det er den meditation, jeg har praktiseret allermest i mit liv med Kundalini Yoga. Den hedder Kirtan Kriya. Nogle kender den som Sa-ta-nama. Jeg har lavet, synes jeg selv, meget smukt materiale om meditation, som du kan læse på et senere tidspunkt, når det er sådan, at du føler, at du har rum og plads til det. Men nu skal vi have en oplevelse. Så vi tuner ind med mantraet Ong Namo. Gurudev Namo, som vi gør i Kundalini Yoga. Så går vi i gang med det samme. Og vores håndholdning, vores mudra, vores fingerstilling er med håndfladerne opad. Vi siger ordet sa og presser tommefinger og pegefinger mod hinanden. Ta, lange fingre og tommefinger. Na, ringefinger og tommefinger. Ma, lillefinger og tommefinger. Så det bliver for de af jer, der kender tapping, hvor man tapper, at man banker på nogle energipunkter. Det er faktisk energipunkter. Godmorgen, Mariette, på fingrene. Så det skal være den slags tapping. Sa, ta, na, ma. Sa, ta, na, ma. Og hænderne ligger og hviler på dine knæ. Så har vi lydene. Jeg anbefaler dig, at hvis du kan visualisere samtidig med, det kan godt være, at du kan, det kan godt være, at du ikke kan. Altså de her urlyde, de her primal sounds, S, kommer ind af kronen, så kan jeg se, at jeg har diffuseren til at stå lige bagved det. Så der kommer røg ud af mit kronechakra. Fint. Godmorgen, Junine. Så S, A, T,
Nama. Ligesom et L. Og øjnene er lukket. Man behøver ikke at gøre alle de her ting. Men det vil jeg gerne nævne for dig, så du ved, at du har muligheden. Og i det, vi deler den her video inden for vores tempelrum, inde i en 40-dages gruppe, hvor der er over 1.100 mennesker med, som venter på at komme i gang med at meditere. Så derfor er videoerne, og bliver videoerne, fyldt med flere ord, end vi er vant til. I hvert fald her den første dag. Er der mere, jeg skal huske at sige? Jo, at det er helt naturligt at tro, at man ikke kan meditere. Og det er helt naturligt, at der kommer undskyldninger på din vej for, at du ikke har mediteret den her meditation i dag, for du ikke kunne finde 12 minutter af den dag. Men det kommer vi til at undersøge og være undersøgende omkring vaner, de dårlige og de gode, omkring lyd, omkring mantra, omkring tungens bevægelse ind i munden. Men hvad jeg har lyst til at sige til dig nu, før vi går i gang, det er at lige sætte dig med rank ryg, tommelfinger og pegefinger rører hinanden. Og luk dine øjne. Læn dig lidt tilbage og læn ind i min stemme. Og forestil, at du sidder virkelig, virkelig, virkelig godt. Du er godt pakket ind. Du har det sådan virkelig godt. Din temperatur er dejlig, og det føles godt. Meditation, ved vi fra de gamle skrifter, gør noget særligt ved os. Det kan henføre os. Det kan give os adgang til det stille sted inde i os selv. Det ændrer kemien i hjernen, som dermed producerer hormoner, en hormonændring, som deles ud af kroppen. Men mest af alt er meditation for mig hengivelse. Det er daglig disciplin. Det er en daglig påmindelse om, hvorfor er det, jeg er her? Hvordan skal det være at være mig? Hvad er mit dybeste ønske? Mit dybeste ønske for mig selv og for dig og for verden, det er, at vi lærer at navigere og være til stede i hjertets rum. Vores tunge, vores hjerte som organ, er ligesom andre organer omgivet af bindevæv. Det er vores hjerte og vores tunge, som vi bruger til at producere de her lyde, så ta na ma. Det er det organ, der er forbundet direkte med hjertet som organ. Så når vi bevæger tungen ind i munden, så bevæger vi og stimulerer vi hjerteorganet. Og den åbning ind til det rum i hjertet. Så skal vi ikke bare gå i gang, synes jeg, og hvor er det dejligt at se så mange af jer på. Fedt. Så lad dine håndflader kysse hinanden. Og rank dig op. Godmorgen, Susan. Så uendelighed tager livet. Nå. Døden. Nybegyndelse. Nå. Resurrection, resurrection, genfødsel. Sa, ta, na,
Ma. De fem elementer. Jord, vand, ild, luft og æg. Vi balancerer dem alle sammen. Vi giver os hen. Og for nu åbner vi spids, åbner vi rum. Vores første dag er særligt denne dag. Så de her meditationer, daglig meditation. Hvis du laver den her meditation sammen med mig, hver evig eneste dag, sammen med gruppen hver evig eneste dag, så ved jeg bare, at du er et forandret menneske. På et plan, som er måske er helt subtilt. Du måske ikke lægger mærke til, men det ved jeg. Så vi indånder dybt. Og slipper ud. Indånder til at begynde. Om Namo Guru Dev Namo. Som en nyfødt baby. Sid med dig selv. Sid med luften. Hold. Og slip. Udånd. Bøj panden ned mod hjertet. Blink øjnene åbne. Og løft ud. Så. Vi tjener 2 minutter højt. 2 minutter visken, stille i dobbelt tid, det vil sige 4 minutter, så tilbage i 2 minutter og 2 minutter. Og jeg vil komme ind på, hvordan det var ledes i de efterfølgende dage, hvorfor er det højt, hvorfor er det visken osv. Men nu skal du have en oplevelse. Og jeg vil lige sige, at i min introduktionsvideo, der fortalte jeg lidt om, da jeg fik besked fra universet, om at det skulle være den her meditation, hvor jeg sådan lige tøvede et øjeblik, i forhold til, den havde jeg jo lavet så mange gange. Så fik jeg besked og talte med en kundalini-yoga-kollega i går. Og da hun læste, at det var Kirtan Kriya, var der også noget, der kom op i hendes mind, i hendes tanker om, at den har jeg jo lavet før. Så der er et eller andet, jeg ved ikke, hvad vi skal kalde den der, om nu tror vi, at vi har gjort det før, så derfor behøver vi ikke at gøre det, så det ikke for os. Og alle mulige ting, der har jeg prøvet. Men som yogier, det handler ikke om os. Det handler om anerkendelsen af, at vi hele tiden har brug for at kultivere og meditere og elde og vende tilbage til vores energi. Og derudover betyder det så meget, at vi skaber det her fællesskab. At vi sidder en kæmpe gruppe i Danmark, eller hvor end man sidder i verden, og mediterer det samme mantra med den samme intention. Intention værende at skabe selvkærlige meditative rum, så vi kan omgås os selv med større selvkærlighed, så vi kan omgås vores familie med større selvkærlighed, og vi kan lave en ændring i verdens energi. And so it is. Så vi går i gang. Jeg har valgt en melodi, der skal hjælpe os her på dag 1. Og jeg håber, at den kommer med i udsendelsen. Det er sådan, at man bruger musik selvfølgelig, at så har man ikke ophavsretten til det. Men nu bruger jeg en version, der findes mange forskellige versioner. Men nu tillader mig at bruge en version, og den bruger vi i dag. Og måske bruger vi den anden i morgen, og måske laver vi der kapella i morgen. Thank you.
musikken vil starte, og så chanter man med. Bevæger henholdsvis de forskellige fingre, så jeg holder lige fingrene op fra første runde. So
klarer sig udånder du bare. Indånd. Den der gang hold. Klem rodlås, det vil sige klem bækkenbund ind og op nede med skuldrene. Hold. Vær en stærk container for din energi. Se den her udvidelse af din indre kapacitet, dit indre nervesystem. Ja, faktisk dit nervesystem. Ydre indre. Bliv stærk. Slip låsen. Ud af. Gav dig selv lige at sidde et øjeblik. Hendes kort, jeg har valgt fra Carl Grays lækre nye kort, er den vise. Og det her lyset her, så jeg kan læse det for dig. Voks i din nuværende situation. Så jeg, når jeg tænder lyset her bagefter, så læser jeg i bogen og lægger kortet. Lad os afslutte vores meget, meget, meget kraftfulde cirkel. Tak. Tak, tak. Og lad hende med til namaste. May the long time sun shine upon you. All love surround you and the pure light within you. Guide your way on. Guide your way home. Og det vi deler den her video med super mange mennesker, så vil jeg både tale til dig ind i lige nu, der med mig lige nu, og til dig som ser den her senere. Vi har udviklet os, vi har været sammen, vi er en gruppe af kvinder, næsten 100 kvinder, som er samlet i en gruppe hver måned. Og vi har ud og afviklet os i løbet af dette her år. Og et af de mantraer, som er kommet til os igennem vores sammenhold, det er følgende, og det siger vi også, hvis jeg husker det, hver gang. Med åbne øjne, måske du kan se dig selv, det kan du selvfølgelig ikke, men du kan forestille dig, at du kan se dig selv. Og når du kigger på mig, så ser du dig selv. Jeg elsker dig. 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 Jeg lytter. Så når du siger, jeg elsker dig, så siger du, jeg elsker mig. Vi forsalger vores praksis med Jana Satnam. Mit navn er Sandhed. Øjnene lukket, rank, nakke, inden i namaste. Inden. Bøj panden mod dit hjerte og bøj dig for dig selv. Og bøj dig ind i gruppen. Tusind tak. Og vi ses igen i morgen. Skab dig en magisk dag. Og
Jeg vil gerne høre, hvordan du oplevede den her meditation af den her dag af din uge. Så hvis du har lyst, at skrive på ord. Hvis du har lyst, du skal det ikke gøre. Nu skab dig en vidunderlig dag. Satnam. Hjertestrøm.